Vækst, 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 mere, mere, mere. Ja, vækst er noget, som der hele tiden bliver talt om i politik og i økonomi. Det er centralt for et land, det er centralt for velfærden, det er centralt for, hvordan vi alle sammen har det. Fordi i et samfund som det danske er det nødvendigt med vækst. Og hvad er vækst så for en størrelse? Hvad er økonomisk vækst, som alle de politiske partier siger, at der skal være, og Danmark skal i førertrøje, når det kommer til økonomisk vækst? Hvad er det for noget? Det skal vi lige se på med et PowerPoint lige her om lidt. Når politikerne taler om vækst, hvilken form for vækst taler de så om? Det er 99,9% af gangene den økonomiske vækst, de taler om. Og hvad er det for en størrelse? Når politikerne taler om økonomisk vækst, så taler de om væksten, eller den, der skal komme, eller den, der ikke er stor nok, så taler de om, at væksten i varer og tjenesteydelser, det vil sige, at vi skal sælge flere varer, vi skal have flere varer, og vi skal sælge flere tjenesteydelser. Og det er både inden for det offentlige og det private. Og hvad er det, at der skal vækst i det? Jamen det er, at vi skal have uddannet, hvis vi tager det offentlige, vi skal eksempelvis uddanne flere, vi skal operere flere. Og inden for det private, jamen hvad kan det være? Det kan være, at virksomhederne, de skal være mere effektive, de skal være mere konkurrencedygtige, de skal kunne fremstille flere skruer, kunne gøre mere rent, levere flere IT-services, internet, telefon, alt muligt, og de skal levere mere af det, når det tales om, at der skal vækstes i det private. Og hvorfor er det her vækst egentlig så uendelig vigtigt? Det skal vi lige se på nu, fordi man kan tænke, åh, vækst, ja, men handler det ikke bare om, at vi bare vil have mere og mere, og vi har det egentlig meget godt nu? Kan vi ikke bare nøjes med at have det, som vi har nu, og vi synes alting, at altid det bliver skåret ned? Og det kan måske godt føles sådan, men vi har faktisk, og det har vi haft nærmest flere hundrede år, haft vækst i den danske økonomi. Og det er altså, der er altså nogle rigtig gode grunde til det. En af de vigtige grunde, det er for at sikre arbejdspladser. Vækst skal være større eller lige med de produktionsstigninger, der er ude i virksomhederne, ellers så mistes der arbejdspladser. Og hvordan skal det forstås? Ja, hvis du har en fabrik, hvor ja, en bilfabrik, og der er 10 mænd, de er en time om at fremstille en bil, det går også rigtig hurtigt nu om dagen, så finder fabrikken på noget, der effektiviserer arbejdsgangene. Og så 2 år efter, så er der så 7 mænd, der kan lave den her bil på en enkelt time. Jamen, hvad skal der så ske med de her resten af de her, altså dem, de 3, der før lavede den her bil? En ting kan man være sikker på, virksomheder bliver altid mere effektive. Det er faktisk heller ikke noget problem, at de kan fremstille tingene billigere, fordi hvis de fremstiller tingene billigere og mere effektivt, så kan de også sælge mere. Og det er det, der ligger i vækst. Altså, det er nødvendigt, at der er vækst, så at folk har mulighed for at købe mere. Væksten sikrer også øget velfærd. Vi tager det for givet, at vi hele tiden kan få den nyeste og bedste sygehusbehandling eksempelvis. At det nyeste medicin, kræftmedicin for USA er selvfølgelig også noget, som vi skal have. At vi lever længere og derved også kan få pension længere tid. Alle disse ting er selvfølgelig ikke gratis. De her forventninger, vi har om øget velfærd, koster også flere og flere penge. Udgifterne eksempelvis til hospitalerne stiger markant og eksplosivt. Og hvis vi gerne vil have den her velfærd, som vi forventer af, at vi kan få den bedste behandling, når vi kommer på hospitalet, og ikke bare sådan bedste behandling i forhold til nu, men også fremtidige bedste behandlinger, jamen så er det vigtigt, at vores økonomi vokser. Endvidere har væksten gennem de sidste 100 år skabt mere lighed, skabt at vi alle sammen har det sådan set nogenlunde materielt, og der skulle væksten også gerne være med til at sikre, at vi har det, eller flere af os har det
det godt materielt i fremtiden. Væksten, den bliver, når man ser på den her økonomiske vækst, så ser man så væksten i BNP. Og hvad er BNP? Jamen det er bruttonationalproduktet, ikke? Og ved bruttonationalproduktet, når man ser væksten i BNP, så ser man den samlede værdiforøgelse, der sker i et land for et enkelt år. Altså hvor mange ekstra varer og tjenesteydelser bliver der fremstillet i løbet af et år, både inden for det private og inden for det offentlige. Og når man ser de her væksttal, så ser man så, at det bliver opgivet i faste priser. Og hvad er faste priser? Jamen det er priser, der er renset for inflation. Modsat faste priser har vi så løbende priser, og det er så priser for de gældende år. Og økonomer, de foretrækker altså at bruge faste priser, fordi at man siger, at de løbende priser er relative størrelser, og det viser lige her om lidt med en meget dårlig vittighed, men selvom vittigheden er dårlig, så er illustrationen egentlig rigtig god. Derfor er det vigtigt at bruge faste priser, når man skal forstå noget. Vi har her en far, og det er helt tilfældigt Obama, og de går så ind i en isbutik, og de køber så en is, og faren, han kigger så på priserne, og så ser så, at den billigste is koster 15 kroner. Han udbryder sig: 15 kroner for en is? Jamen, det er jo vanvittigt. Dengang jeg var dreng, kunne man få en is for en krone. Og så lille Per kigger så op med store øjne og siger: åh far, spiste du så ikke mange is dengang? Og faren kigger så: okay, en krone var mange penge dengang. Og hvad siger den her historie? Jamen det siger selvfølgelig, at værdien af pengene, de ændrer sig. Penge bliver mindre værd på grund af inflation. Så for at vide egentlig reelt, hvor meget økonomien er vokset, så må man rense tallene for inflation. Og hvordan har væksten så været her? Ja, her er det over næsten de... Ja, hvor mange år er det her? Næsten 48 år. Imponerende. Og der skal vi lige se, hvordan har den så været over 48 år? Nej, næsten 40 år, undskyld. Det er lige forkert. Jo, og her kan I så se, at væksten har jo været nogenlunde konstant. Vi er blevet rigere og rigere. Her har vi så tiden, 1970, og så op af den her y-akse har vi så indkomsten per capita, altså den gennemsnitlige vækst i BNP per person i dollars, altså hvor meget en enkelt person i gennemsnit tjener om året. Og det er så i faste priser, så det er altså direkte sammenligneligt. Og hvis man kan se, en person i 1970 tjente cirka 4.500 dollars, altså en dansker, kan vi se her, den dansker tjente, det var hvad han havde til sig selv til at købe varer og ting for. En dansker i 2008 havde ting for, ja, hvad er det, sådan cirka 35.000 dollars. Det vil sige, at borgeren anno 1970 er markant, eller var markant fattigere, end borgeren er i dag eksempelvis. Vi er som danskere meget rigere, og vi har råd til meget mere. Og vi har igennem de sidste, ja, faktisk gennem de sidste 100 år, hvert år oplevet en markant øgning i rigdom, og det er, den rigdom er markant øget fra efter 2. verdenskrig. Så vi har, hver eneste år har vi oplevet, at vi har råd til mere, råd til flere, hvad hedder det nu, fladskærme, råd til flere computer, råd til mere tøj, råd til bedre bygninger og samtalekøkkener. Altså, det er hele tiden gået fremad, råd til at leve længere og få bedre sygdomsbehandlinger. Så det er bare gået en vej, og det har været
opad. Og det er jo sådan set godt, fordi vi er blevet rigere og har haft råd til mere velfærd. Her er så eksempel på BNP vækstrate, det vil sige, hvor meget er den samlede samfundskage vokset år for år, altså hvor meget er vi blevet rigere i hele Danmark i procent år for år. Og der kan vi se, at ja, den svinger jo, det kan man se tydeligt, den går op og ned og op og ned, men den holder sig fortrinsvis på den rigtige side af 0%. Der er nogle enkelte år, hvor der har været nogle kriser. 70'erne oliekrisen, og vi lige tager her nu her med finanskrisen 2009, hvor vi har haft minusvækst. Men hvis vi ser sådan, nu tager jeg lige sådan bare på øjemål, ikke? Så har vi jo rent faktisk haft lidt en vækst, der sådan cirka ligger mellem 4 og 2% gennem de sidste 40 år. Så det er jo egentlig imponerende, fordi det er jo procent af procent af procent, så det er rent faktisk en eksponentiel vækst, vi har med at gøre her. Så vi er hver eneste år, at vi rent faktisk blevet rigere. Og så her i 2009, der kan vi så se, at ja, der har væksten faktisk været negativ, minus 4,9, jeg kommer lige til at tegne ordentligt i det. Og hvad betyder det så rent faktisk? Jamen det betyder, at vi som samfund har mindre penge, den enkelte person har mindre penge. Og det betyder også, at vi har ikke råd til alle de ting, som vi før havde råd til. Vi har ikke råd til lige så gode skoler, lige så gode hospitaler, den samme personlige, private velfærd. Vi har ikke råd til at købe så mange ting, så mange fladskærme, så meget tøj, så meget godt mad, som vi havde årene før, når så at sige økonomien direkte krymper. Ja, nu er der så ikke flere tal, men senere så vender økonomien så faktisk, og vi har så her i 2011 positive vækstrater. De er ikke så store, som de kunne ønske, de er, men vi er stadigvæk, eller vi er aller på den rigtige side af 0%. Vækst har ført til rigdom, men væksten har ikke været uden omkostninger. Og her er det jo nok det, vi alle sammen har hørt om. Det er miljøet. Vores vækst har haft den konsekvens, at vi har brugt naturressourcerne ekstra hårdt, og nu hvor væksten og velfærden og rigdom ser ud til at brede sig til store dele af verden, blandt andet Kina og Indien, så tvivler man på, om kloden, miljøet, kan holde til, at resten af verden bruger lige så mange naturressourcer, olie, træ, fisk, kød, som vi bruger i USA og Europa. Så nu forsøger man også at skabe noget, der hedder bæredygtig vækst. Og det er en vækst, der tager hensyn til miljøet, tager hensyn til, at der er begrænsede naturressourcer, tager hensyn til, at den her vækst, at det er en, der, som vi alle sammen får glæde for, at det er en vækst, som nødvendigvis ikke alle får lige meget ud for, men at så at sige alle får en glæde af den her vundne rigdom, som vækst fører med sig. Den tager hensyn til, at de forandringer, som er sket i klimaet og som vil ske i fremtiden, og den tager hensyn til sundhed. Den tager hensyn til en vækst, som ikke gør os mere syge, mere stressede, som ikke sker på bekostning af, at vi skal æde dårlig mad. Så der er altså kommet et nyt begreb ind. Det er altså ikke, vækst er vigtig, men man prøver også at sige, at den her vækst skal bare ikke være hvilken som helst vækst. Det skal være en bæredygtig vækst.